Bøh. Kæft, mand. Jeg tror... Fuck, der var Nikolaj. Hey, Nikolaj, vil du gifte dig med mig? Nej, fordi du er alt for giftig. Se, du lugter også. Se der, du... Du lugter rådden kylling. Ja, nemlig. Er det min pik? Hallo, var det ikke heroppe, vi skulle... Jamen, hej alle sammen, og velkommen. Ja, og velkommen. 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 Hvem vil være med? Hvem vil være med? Til at spille noget Minecraft. Med lidt mods installeret. Vi spiller Tekken i dag. Og jeg hedder Magnus. I morgen, i dag. Ja, jeg hedder Nikolaj. Ja. Og ja, jeg filmer ikke en skid, fordi det er min computer ikke god nok til. Det er min. Håber vi. Vi har lavet, vi har haft 2 forsøg nu, hvor Nikolajs computer, han har ikke haft nok plads på sin harddisk. Jeg optager på min SSD nu, fordi min eksterne, den gad ikke rigtig i dag. Nej, ikke i dag, men i morgen vil den gerne. Håber vi. Hej, Ellers så hej, køber vi en og ny. velkommen til morgens afsnit af Ebalisten med. Hvad fanden var det? Hej alle sammen, og velkommen til hvad? I morgens, ja. I morgens. Godmorgen. Ej, du så godt, lille edderkop. Ja, det har du ikke, for du er lidt morgensur da. Tak, nu skal jeg da ikke dø. Det er min tråd. Hey. Hvor meget tråd har vi? Det ved jeg ikke, vi har masser af uld. Det kan vi ikke bruge til en skid. Jo, det kan vi. Vi kan lave senge. Ja, Og vi kan få flint. Vi kan få flint. Hvad? Vi kan få flint. Flintstones. Hvad fuck er det? Det er jo flint, for fanden. Okay, ja. Det er der, du så no. Det skal vi også have. Mm. Også lige meget, hvad fuck det er. Vi skal bare have hele lortet. Og ja, vi spiller Tekken, for jer der ikke ved det. Technic Pack, der er download link hernede i beskrivelsen, jo. Ej, det ved jeg ikke om det er. Laver du det? Det kan jeg da godt. Okay. Nej, vi gider sgu ikke lave tutorial. I downloadet sådan her. I må selv finde det. Ja. Den der hurtigst finder det for en giveaway. For Nikolajs computer. Den der skriver det første link. Eller der har set hertil. De får en gratis kopi af Dota 2 på Steam. Dota 2? Ja, jeg fik 5 gratis kopier af Valve eller sådan noget. Har du noget mad? Om jeg har en pik? Ja, selvfølgelig. Mad for fanden. Det er jo også mad. Har du noget kød? Nej. Jeg er pissefed. Jeg er donor og flæsk, you know. Er der en ko? Hvor er en for min klasse? Hvor er du, Natasha? Natasha? Er der en for din klasse, der hedder Natasha, der er en ko? Han er i hvert fald dum. Hvad? Han? Hun? Jeg tror du sagde han. Hvor er du, din frækkert? Det skal da passe på, hun ikke ser den her video. Jeg er sgu ligeglad. Så får hun bare falske følelser for dig. Jeg har glemt at starte mit stopud. Natasha, jeg sender det her link til dig. Du skal se hele videoen. Magnus. Meget dum. Magnus. Nej. Jo, vi har glemt at starte uret. Ja, vi har optaget i 3-4 minutter. Okay, vi optager bare i... Ja. 3, 4, 5, 6 minutter. Imellem 0 og 20 minutter har vi optaget. 0 og 20. Ja, ikke præcis. Okay. Okay, jeg begynder at bygge hus. Jeg har fundet en Gris. helt stor del af køer. Altså, jeg kan se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Natasha, kom her. Kom her. Det er der, hun bare kommer af. Ja, kom her
bare bræsen et job af. Hun kommer ind ad døren, og så råber hun bare, Magnus! Magnus! You son of a... Nå ja, der er små børn, der siger det. Hvad? Ej. Så er der bare bitch. Så er der bare sådan en baby. Jeg drikker øl. Og det er til. Og så tænker jeg let's play. Det vil jeg, det gad jeg sgu godt se. Du er hash imens. Nikolaj Magnus. Jeg føler mig helt frisk. Hold kæft. Ja, Magnus. Kan du så? Det lød godt. Fuck af. Det var fuck af, mand. Fuck af, mand. Hvad? Hvis nu folk siger fuck af til dig, så skal du bare sige, du kan kraftedeme selv være en Ford K. Okay, det skal jeg huske. Du kan kraftedeme selv være en Ford K. Hvad er du ved, Nikolaj? Jeg har fået et kat. For firkant. Det var en, der har skrevet til mig, jeg har fået et kat. Firkant? Nej, kat. Kant? Jeg har fået et kat. Jeg har fået side. Jeg har fået en ko. Skal jeg ikke skrive det? Jeg har fået en ko. Jeg har fået pik. Har du allerede betalt? Ja. Nej. Nej. Der er død Magnus. Hvad? Der er død Magnus. Hjælp mig. Jeg har nogle, jeg har, ja, ko. Kan du så være der? Ja, undskyld, hvor skal jeg hen? Jamen, det var bare den ko. Må jeg gerne, er du i gang med noget vigtigt? Ja, jeg er ved at grave. Hvorhenne? Ud til fundament. Okay, jeg var lige ved at teleportere dig hen. Det var sgu heldigt. Ja, husk det lige meget. Kom så, vi skal nakke nogle koer. Jo, der er det der mod på. Hvad fanden er det hedder det der, som man bare får kastet lorten ned i en toolbox? For så mange stacks cobblestone. Nu skal jeg lige have skabt sådan en crafting box. Jeg er i gang med at finde noget mad til os. Dingelingeling. Disco pogo. Alle aksenting. I love Tintin. For det er okay. Okay, jeg havde en lille smule lag, men det går nok. Det må gerne komme med. Jeg vil tilføje du baggrundsmusik. Jamen, så Ja, jeg ved godt, hvad der er no copyright. nej, det er ikke det. Det er, jeg er gammel optager. Ja, men det lægger du ind i Sony. Nej, det bruger ikke Sony. Movie Maker. Ej, okay. Ja, du må sgu indrømme, det er sgu da et godt basisprogram. Er det ikke Gex, han stadigvæk bruger Movie Maker? Hvem? Gexby Gaming. Ved jeg ikke, gør han det? Det tror jeg. Jeg ser ham ikke så meget. Hvis du godt er Gexby Gaming, ikke? Han bor i samme by som mig. Altså, du har lige røbet. Niklas, han har mødt ham. Hold da op. Ja? Er det ham tyk, der er på et billede med ham og Ben One? Sådan en lille sort, tyk lille dreng. Hvis han ser det her. Så skal jeg ikke være sammen med ham mere. Ej. Nej. Er han da tyk? Nej. Okay. Han er den som en fucking pind, mand. Er han en pind? Pind. P-I-N-D. Nå. En fucking pig, mand. Han er bare så klam. Ja, nu.
synes jeg, vi skal tage den med ro. Au, Okay, nu må jeg have nok køre. Au, det kunne den godt nok ikke det, mand. Hold da kæft. Åh, shit. Ja, kom nu. Nus. Sig mig, jeg er vel nødt til at få plads eller sådan noget. Du har garanteret brugt 40 gigabyte. Vi holder lige en pause. Og denne gang har jeg husket timeren, bare roligt. Okay, så vi havde lige nogle tekniske problemer. Men det er ordnet nu. Det var Nikolajs eksterne artist, som fortalte tidligere, der fucked op. Og den røg så en tur og ventede, ikke? Ej. Så virker den igen. Han har lige været ude på gaden og hente. Det er derfor, der er... Ude af vinduet med lort. Det er derfor, at... Det er derfor, at vi har stærkt brug for mad. Ja, fordi vi skulle løbe helt derud og helt ind igen. Og der er kobbelstål. Hvad fuck er det? Kan du så se at få op af mig igen? Nej, det er ikke. Jo. Nico! Nå, du går ud og skaffer mad. Jeg har allerede skaffet mig. Så giv mig der noget mad, din hund. Nej. Ej. Jeg elsker bare, når lortet bliver kastet ned i ens hånd. Hvad mener du? Det er bare skønt at få lort kastet ned i hånd. Jeg er bare så vild med at få lort kastet ned i hånd. Ej, slap af. Det er det, du synes, der er. Det lød bare være værst, mand. Og kæft, en platform, du har lavet. Vores hus, du ved ikke. Hvordan er mad? Hvordan er mad? Ja, jeg er et Kom halvt her, kilo. kom her, kom her. Åh! Hvad ser her? Skal det høstes? Jeg høster lige et får. Høster du et får? Okay, jeg begynder at bygge hus. Hvad skal vi bygge hus ud af? Det her. Det der. Skal vi lige have en dør? Nej, okay. Skal jeg være så lille rum med dig? Men det her, det skal bare være badeværelse. Jeg skal jo ikke sidde på 70 kubikmeter og sidde skide vel. Kubikcentimeter. Ej, okay. Som bare Hold hører kæft. ekko. Og kæft, hvor må det egentlig lugte på så lidt plads. Okay. Nej, vi skal ikke kun have lavet. Jeg løb tør på 3. Det er derfor nogle huse her i virkeligheden, ikke? De er så mærkelige, det er fordi, så fuck, vi løb tør på sten. Så skiftede de bare lige pludselig til et eller andet. Så prøver de at se, om de kan lave sådan et eller andet nogenlunde udseende design. Ja, nemlig. Det lykkes aldrig. Og i sidste ende, der bliver det verdenskendt i fremtiden over, at... Det er fordi, det er sådan første nat. Sjang! Så står lortet der bare. Første nat i vores survival. Bip. Beep. Det er min høretelefon. Det er min høretelefon, at de biber. Justin Bieber. Ej, fy for fanden, mand. Vi lægger sådan noget baggrundsmusik af varme, og kæft, hvor kunne vi blive populære, men ej. Ej, nu skal jeg ikke være ham. Så bliver bare det, man laver en parodi med ham, så bliver man sgu ikke særlig populær. Vi må ikke engang nævne ham. Jeg bliver seriøst... Jeg bliver nødt til at gå ind og klippe ud i det, ikke? Sådan, så når du siger hans navn, ikke? Det der, når det der, hvor du siger hans navn, ikke? Så er det bare sådan en lang bip. Ah. Hvorfor fjerner du det igen? Ja, okay, vi har hørt dig. Hvorfor fjerner du det igen? Hvorfor, hvad laver du? Dip. Jeg skal sgu ikke have dip.
Ikke chips. Hvad så, Dip? Skal der noget? Hvad så, Kim? Skal der noget dip? Hvad hedder du? Jeg hedder Dip. Skal der noget dip? Dip, skal der noget dip? Bip. Dip, drømme dipidut. Drømme. Skal der have noget dipidut? Dup. Skal der have noget dippe-dup? Dip, skal der have noget dup? Hey, dup, skal der have noget dipidut? Dip. Dippe, dippe, dippe. Hey, dup, skal der have noget dip fra dips? Eller andet. Dip og dup. Dip og dup. Det kalder vi os selv. Dip og dup. Nej, det er Nico-aben. Nej, dip og dup. Det er ikke chip og chop, det er dip og dup. Ja. Er det ikke chip og chop, de der hamster, de hedder? Jo, det tror jeg. Dværgdyr. Eller hvad fanden det er for nogle. Dværgdyr. Mit navn, det er dværgdyr. Hvad du siger, du hedder vores fornavn? Nikolaj. Det hedder Dip. Dipolaj. Jeg skal hedde Dipolaj. Og så skal det hedde. Lang tid vi Kai. optaget. Men hvorfor fjerner du det? Jeg har jo lige bygget det. You see. Nej, jeg er fandme ikke. Ja, UC, det har jeg. Har du? Ja, vi har UC. Så skulle du bare hoste, bare. Vi har Altibox. Hvad har I? Altibox. Har I ikke wow? Nej. Altså, nej! Nej. Nej! Jeg bor i Nordjylland. Bor du i Nordjylland? Jeg kæft altså, vi har fået en jyge her. Og nu skal jeg passe på mig, hvad jeg siger, man. Hold da kæft, nogle problemer, jeg kunne få. Se, han lever op til sit navn. Diller-aben. Ja, slap af, Magnus. Det er det. Ja, fra nu af hedder du slap af, Magnus. Fedt navn. Slap off, Magnus. Magnus, slap off. Det var sådan et kælenavn, slap off. Slap off. Nu slapper vi lige lidt off, mand. Slap off. Sådan helt. Come on, Hansi. Come on, Auntie. Det er et skudøl. Har du også set der for meget julekalender? There's idle in the tun. Down. In the tun. There's idle in the tun. I kan hoppe, I kan run, og det svætter. De er jo også jyder. Jyder. Kræfte mig selv være en jyde. Åh, tak. Var det ikke noget med, at du var en jyde? Du kan sgu da i skole i Jylland. Det siger mig, bor du på Sjælland, går i skole i Jylland. Hold da kæft, mand. Men er det ikke det, du gør? Nej, da kæft. Går du i skole i Roskilde? Jo. Gør du ej? Jo. Nej, du gør ej. Jo. Det tager sgu da ikke en time at køre hjem med tog for fuck. Det tager 1 time og 30 minutter. Nå. Med tog, der tager det en halv time. Hold nu kæft, Nick. Det er ikke engang løgn, mand. Det tager sgu en halv time. Det er 70 år. Hvad? Med fly, der tager jeg har godt nok prøvet det et par gange, men altså, det tog sgu for lang tid med fly. Mest af alt, fordi jeg skulle ud til lufthavnen, og så, ja, så skulle jeg gå hjem fra den nærmeste lufthavn. Det er i Lund, og jeg bor i Sjælland, jo. Nej, jeg bor Du i bor i Sjælland. Jeg bor på Holbæk. Jeg bor på Holbæk i Sjælland. Det der Jylland. Jeg bor på Holbæk i Sjælland. Og jeg er stolt af det. Jeg bor på Jylland i Danmark. Jylland. Jeg bor på Danmark i Jylland. Jeg hedder blondie.dk. Og jeg Jeg bor på Jylland.dk. i Danmark. På Danmark. Hvor fuck var det? Hvad? Det regner med snebolde. Det hedder det sne. Hold da kæft, mand. Eat shit, motherfucker! Og sådan bare det dængerling. Så, Magnus. Har du nogle gode tools? Jeg har nogle stone tools. Jeg har wooden tools. Det er det. De er sgu da mega gode.
Nej. Jo, Det er utroligt. prøv sine. Det er egentlig ret utroligt, ikke? At man kan bruge en træpickaxe, ikke? Til at hugge sten. Det er faktisk ret sjovt. Det giver ikke rigtig mening, vel? Nej, man kan jo heller ikke tage en... Man kan jo heller ikke bare tage hånden og så begynde på en sten, vel? Jo, hvis man slår længe nok med en træpickaxe, så kan man godt. Det gør det der æg der i... har du ikke set det der video på YouTube? Tror jeg ikke. Nå, Med jo. det der æg der. Oh, Der står der bare sådan der, bare for døren der. Bare slå den der sten der. Og så lige snart den siger, hus er færdigt, så er det bare sådan en væg. Hold kæft, det er dumt. Man. Magnus, vi begynder at optage i længere end 20 minutter nu. nej. Så laver vi bare et afsnit mere, eller hvad? Vi optager bare 5 minutter mere. Ja, okay, så det er 25 timer, vi optager. Ja, det er nemlig rigtigt. Nikolaj, han har lige opgraderet sin computer. Han har lige smidt 10 terabyte harddisk i, ja. Det er sådan nogle specielle nogen, jeg fik fat i på den måde. Det er Potter, ikke? Og han har cirka 5 terabyte harddisk. Hvem? Han sletter aldrig nogen af sine videoer. Hvem? Hvad? Hvem? Potter. Hvem er han? Det er Potter XD. Hvem er han? En YouTuber. Kender ham ikke. Ja, han omkring 28.000 subs, så jeg skyde på. Vil du skide på det? Nå, men vi er næsten færdige med vores hus, kan vi se. Jeg er lidt spåspasser, men Nu kigger vi lige lidt på huset, så. nej. Så siger vi tak for i aften. Og nu bliver det sandt. Fuck you på det her et. Så kommer jeg og røver op på hesten. De sluttykker. Hvad, Magnus? Magnus? Nej! Der er tæt på, mand. Magnus, hjælp! Hey, Magnus, jeg ved, hvad vores afsnit skal hedde. Nej! Fucking creeper! Nej! Hvad skal det så hedde? Det skal bare hedde boom. Det skal hedde Creeperne fuckede vores hus op. Nej, det skal hedde Creeperne invaderer. Creeperne invaderer afsnit 1. The Creeper Invasion. Åh, Seriøst, jeg kigger bare døren, ikke? Så står der bare sådan 5 fucking creepers, det mand. er ikke en Benny og Kjeld. Jeg kiggede ud af mit vindue. Så jeg sådan en mand, og der var et navn over hovedet på ham, og der stod Benny 1. Benny 1. Så tænker jeg, hvem fanden er det? Benny 1, det er der en inde på universitet. Det ved jeg sgu da godt, mand. Benny, Det var jo for sjov, ikke? Benny 1, der var der en Prøv lige at lytte lidt med, ikke, mester? Ja, jeg er fed, jeg kan ikke løbe. Så fed. Hey, Magnus. Mhm. Der er altså hul i vores hus. Hvor? Hvor? Så går der bare igen. Du går hen, du kan godt sidde, så kigger du bare. Så kigger du bare. Så bliver du skudt bare. Nu er vi optaget i 23 minutter. Ja, okay, det vil også nok. Nej, sgu da. Nu er vi skal optage en time ligesom Emil. Ja, lad os optage 2 timer bare for at være flabet. Jeg tror faktisk ikke, jeg kan. Hvad? Jeg tror ikke, jeg kan. Det kan jeg heller ikke, fordi min eksterne, den vil ikke optage min SSD nu, og så har jeg på plads. Hygger du derude? Nej. Jeg vil faktisk gerne ind. Du skal lige reparere. Nej. Du er fantastisk. Nej, du skal sgu da ikke lave et hul i fucking væggen, mand. Sådan. We gonna. Når der er der, alle mine træplanker var. Jeg har sgu da puttet dem ind i. Så lukker du bare med sten. Fuck. Jeg har ingen hak. Nå. Magnus, jeg har en idé. Vi lukker dig ud. Tak for i aften alle sammen. Nikolaj, hvornår blev det sendt?
Klokken 10 på DR1. På DR2. Nej, på DR4. På DRK. Hvad er det? Er det ikke den der naturkanal? Nej, det er verdens mest stenede kanal. De sender sådan nogle gamle programmer og sådan noget. Nå, men vi siger tak for i aften. Tak fordi I gad se med. Husk at subbe og like. Suppe og Hvis I ikke liker, og intro. så vil Drilleaben, han vil jage dig for altid. Der kommer Slender i jeres hus. Slender, han kommer, mens I sover. Vi ses. Det er der ikke vidst det. Vi ses.